God aften. Så er klokken skulle ved at være 10 igen her i Saxes. Det har været en til lang, men produktiv dag. Faktisk sindssygt produktiv. Jeg har nået rigtig meget i løbet af dagen her. Blandt andet har jeg optaget en masse videoer, som skal komme op på vores nye oprettelsesflow her i Saxes, som vi sidder og arbejder på lige nu, som kommer rigtig snart. Ud på siden, som gør, at man bliver guidet meget mere igennem at oprette sine annoncer herinde og beskrive, hvordan virksomheden skal sættes til salg, fordi at, det er noget af det, som vi ved, at folk de har rigtig svært ved at finde på, hvad skal jeg skrive om virksomheden, hvilke oplysninger er vigtige at få frem, hvordan skal jeg formulere det på en ordentlig måde. Og det ved vi jo rigtig meget om efterhånden. Hvad er det, køberne gerne vil læse? Det er der sindssygt mange undersøgelser på. Hvad virker i forhold til, om virksomheden bliver solgt, og hvor mange henvendelser de får fra interesserede købere og sådan nogle ting. Og hvad gør, at køberne ikke tager kontakt til virksomhederne? Og samtidig så har vi jo lært efterhånden at snakke så meget med sælgerne, hvad det er, de er i tvivl om. Og hvad de ikke måske ved, at køberne gerne vil høre, og hvornår det er, de er i tvivl om, hvordan de skal formulere sig og sådan ting. Og indtil videre i Saxis, så har det jo været sådan, at det har vores kære kundeservice team, som sidder herinde til hverdag, Frederik og Christian, de sidder her hver dag og snakker i telefon, og snakker med alle dem, der opretter sig inde på Saxis, så ringer de dem simpelthen op. Alle, der opretter sig, bliver ringet op inden for 24 timer, og så snakker vi med dem om virksomheden, og så fortæller vi dem om, hvad skal du skrive i din annonce, og vi har nogle forskellige guides, vi giver dem, sender til dem på mail og så videre, og sådan generelt svarer på, hvis de har spørgsmål og sådan nogle ting. Og det prøver vi så simpelthen at automatisere nu ved at lave sådan et flow, med hvor alt den her viden og erfaringer, vi har fået over det sidste lange stykke tid, det har vi puttet ind i det her flow, så det er lidt mere automatiseret. Og det har jeg så optaget en masse videoer til i dag, hvor jeg forklarer om alle de enkelte punkter, man skal indtaste i sin annonce, hvorfor man skal indtaste, hvad man skal tænke over, sådan nogle ting. Og så kommer jeg bare til at tænke på mange af de ting, som folk tit er i tvivl om, når de skal sælge deres virksomhed. Og derfor så tænker jeg, at det kunne jeg også lige fortælle lidt om. For det er jo det, jeg går og beskæftiger mig med til hverdag. Jeg kan jo desværre ikke vise jer så meget i, hvad det er, vi går og laver til hverdag, fordi rigtig meget er det jo fortroligt. Sådan er det, når du har med køb og salg af virksomheder at gøre, så er rigtig meget af det super fortroligt. Der er ikke nogen, der må vide noget. Det er jo også tit, at vi ikke må fortælle, når vi har solgt en virksomhed, for eksempel, hvad blev den solgt til, hvem var køberen, hvem var sælgeren, alle sådan nogle ting. Det er fuldstændig fortroligt. Vi arbejder faktisk under meget streng fortrolighed herinde, så desværre kan jeg ikke vise jer så meget jo til daglig, men jeg kan jo så lave de her små videoer, hvor jeg kan fortælle lidt. Og generelt så de ting, som folk bliver allermest overrasket over, det er for det første, at det er i langt de færreste tilfælde, at man får hele salgsprisen udbetalt med det samme. Der er rigtig mange, der tror, at man, hvis du gerne vil sælge noget til 5 millioner, så får du 5 millioner kroner i hånden. Hvis I kan blive enige om den pris. Og sådan er det bare stort set aldrig. Altså, i langt de fleste tilfælde, hvis vi nu siger, at du sælger noget til 5 millioner, du bliver enig med køberen om, virksomheden er 5 millioner værd, det er det, der skal betales, så vil det typisk være sådan, at du får 1,5 måske, eller 2 millioner med det samme, hvis det, altså det kan også være mindre, og resten afbetales over en periode, og det kan enten være ved, at køberen simpelthen bare afbetaler det. Men som regel vil man lave det som en earn-out-aftale, som det hedder, hvilket vil sige, at du bliver betalt ud af overskuddet i den virksomhed, som køberen overtager. Og tit så gør man så det, at sælgeren bliver i virksomheden i en vis periode. Det kunne være 2-3 år. Og hjælper med at skabe de resultater, som han så bliver betalt ud af, og dermed får salgsprisen udbetalt I løbet af noget tid. Så det kan være, at man først har de der 5 millioner udbetalt egentlig efter 3 år, efter man har lavet salget. Alt afhængig af, hvor stort et overskud, man kan få lavet i virksomheden. Det er sådan en meget, meget typisk model at gøre det på. Og det er også en god model, fordi at det binder køber og sælger i et samarbejde, hvor de begge to er lige interesseret i, at virksomheden skal klare sig godt.
Så det kan være en sikkerhed for køberen i, at sælgeren bliver der, og sælgeren har et incitament for, at virksomheden skal komme til at klare sig godt og lave godt overskud. Og sælgeren kan også ligesom sikre sig, kan selv være med til at sikre sig, at han faktisk får salgsprisen hjem. Plus at han kan måske få endnu mere for den, hvis man aftaler en procentdel af overskuddet, han betales i en vis periode, så kan han jo selv gå efter at få så stort muligt overskud som muligt, så han kan få måske mere end 5 millioner i sidste ende. Så det er en af de sådan helt grundlæggende misforståelser, der er. Så er der også mange, der ikke er klar over, hvor lang tid det tager at sælge en virksomhed. Og det kan altså tage, det tager måske minimum 3 måneder. Selvfølgelig, hvis du har et eller andet, der sælges til 10.000 kroner, 20.000 kroner, en lille bitte webshop, så kan det godt gå meget hurtigt. Altså, så har vi set inden for Saxis, at nogen bliver solgt i løbet af en uges tid, faktisk. Men hvis du skal sælge noget, der har en vis størrelse, som er over nogle 100.000 eller over 1 million kroner i salgspris, så tager det altså et sted mellem 3 måneder og et år, eller nogle gange tager det 2 år, altså så lang tid tager det rent faktisk i mange tilfælde. Det kan også tage endnu længere tid, men det er en meget, meget lang proces, der strækker sig over rigtig mange måneder. Og det er der mange, der ikke er klar over, og det er en utrolig hård proces også, fordi at du skal forhandle i den proces, du skal igennem hele sådan noget due diligence forløb, som det hedder, hvor du skal lægge alle dokumenterne frem for de købere, der er. Og gennemgå det hele, og de har 1 milliard spørgsmål til forskellige ting, kontrakter og teknologi, alt muligt forskelligt, som du så skal besvare. Den proces skal du altså igennem mange gange i løbet af måske 1 år, eller 1,5 år, eller 2 år, med mange forskellige købere. Hver gang, hvor du tror, at nu får du den endelig solgt, og nu kan der endelig blive afsluttet, og så kan det være, at det falder fra hinanden igen. Plus at du skal jo drive virksomheden i mellemtiden. Det er det allervigtigste tidspunkt at drive din virksomhed overhovedet, det er mens du er i gang med at sælge den, for der må den ikke tabe værdi for noget i verden, der skal den helst stige i værdi. Fordi ellers så begynder køberne at tænke, hvorfor falder den i værdi? Er det fordi virksomheden i virkeligheden ikke er så god, som han sagde den var, dengang vi begyndte at snakke sammen? Eller så det er sådan en ekstremt svær problemstilling. Og det er jo derfor, at folk de vælger at bruge en rådgiver i processen, eller en virksomhedsmaler, hvilket vi så kan hjælpe dem med at finde lige præcis den maler, der passer bedst på deres forretning. Så det er 2 af de ting, som folk tit misforstår omkring det at sælge sin virksomhed. Ellers så er der et spørgsmål, vi også rigtig tit får. Det er moms. Er der moms på salgsprisen på en virksomhed? Det er der ikke. Det er der ikke, fordi at du jo overtager en virksomhed, og så kører du bare den momsforpligtelse videre, der er. De varer, der er i virksomheden osv., betales der jo moms af. Så fordi det ikke er et varesalg, det er ikke et salg af varer eller ydelser, så er det ikke momspålagt at sælge en virksomhed. Så det er der ikke. Så er der det omkring hele værdiansættelsen. Hvordan sætter du en værdi på din virksomhed? Det er også en sindssygt svær disciplin at gøre det. Og det kræver nogle lidt indviklede udregninger. Vi laver ikke selv værdiansættelser i Saxis. Vi har nogle samarbejdspartnere, der leverer værdiansættelser til en rigtig god pris. Og det er nogle rigtig gode værdiansættelser, vil jeg sige. Fordi der får du altså både at vide, hvad din virksomhed er værd i forhold til gængse metoder for den udregning. Og du får også sådan en benchmark-analyse på, hvordan klarer din virksomhed sig i forhold til andre i samme branche. På nogle specifikke nøgletal, som er vigtige for den branche. Så man ligesom både kan fremvise over for køberen, når man snakker med dem, hvad virksomheden er værd, men også, hvordan ser den her virksomhed i forhold til resten af markedet. Og det kan jo være interessant, selvfølgelig, hvis virksomheden klarer sig godt i forhold til resten af markedet, at man kan vise det og sige, ja, hvis du kigger på en virksomhed inden for det her marked, så er det her faktisk en af de bedste eller den bedste virksomhed, du kan købe. Det hæver altså også prisen. Så, men der er ikke nogen simpel måde. Altså, jo, du kan sige sådan noget overskuddet gange 3, overskuddet sidste regnskabsår gange 3.
det er sådan en tommelfingerregel, men det holder aldrig rigtigt, altså i forhold til, hvad virksomheden rent faktisk bliver solgt til. Det er også fordi, der tager du slet ikke højde for, hvad er der aktiver i virksomheden, hvad er der aftaler i virksomheden, som kan eventuelt kan være noget værd, hvad er der gæld, altså hvordan er selskabets økonomi, er der negativ egenkapital, er der kæmpestor gæld, er der, der kan være alle mulige ting, som trækker prisen i den ene eller den anden retning. Og det kommer også an på køberen. Det er også noget, der overrasker folk nogle gange, at hvad du kan få for din virksomhed afhænger også rigtig meget af, hvem der køber den. Fordi det er klart, at en, der skal starte fra bunden af, kan man sige, som ikke har drevet forretning før, han vil kunne få mindre ud af din forretning end en eksisterende, hvis nu det er din konkurrent for eksempel, der opkøber dig, som sidder og konkurrerer med dig på alle de samme søgeord, eller du ved, konkurrerer om de samme kunder, hvis det ikke nødvendigvis er online virksomheder, vi har med at gøre, og har eksisterende produkter og services, lignende dem du udbyder, så de ligesom kan tage, hvad skal man sige, bare din kundegruppe og putte ind i deres egen forretning, så er det jo langt billigere for dem at komme i gang med den forretning og tjene penge. De vil kunne tjene langt flere penge på den hurtigere end en, der ikke sidder i den branche i forvejen. Og derfor er det tit mest attraktivt at sælge sin virksomhed til nogen, som allerede er i branchen i forvejen, altså en konkurrent, det man også kalder for strategisk opkøb. Ja, så det er, hvis jeg lige, og nu kan jeg også se, der snart er gået noget tid, hvis jeg lige skal prøve at sådan gøre det lidt kort og spise lidt her. Så det er sådan nogle af de ting, som folk er meget i tvivl om, omkring, når de skal sælge deres virksomhed, og så spørger også til, hvordan alle de her ting fungerer. Og der er mange flere ting, og hvis der er nogen af jer, der sidder derude, som overvejer at sælge, eller overvejer at købe en virksomhed, og har spørgsmål omkring det og hele den proces, det kan også være, at man forbereder sin virksomhed til at være god at sælge. Så må jeg endelig sige til, fordi jeg fortæller gerne om det. Jeg har ikke gjort det så meget indtil videre i de her videoer, men jeg føler ligesom, at jeg er nået til et punkt, hvor nu er jeg klar til at begynde at fortælle om de ting, fordi nu har jeg fortalt så meget om mig selv og min rejse hertil, og hvordan jeg har udviklet mig, og alt det her, som jeg ligesom havde behov for at komme ud med, for at hjælpe nogen og inspirere folk, som eventuelt sidder derude til selv at gå efter deres drømme og komme dertil, hvor de gerne vil i livet. Så jeg er faktisk ikke så inspireret i den retning lige i øjeblikket, men jeg er utrolig inspireret i forhold til alt det her med salg af virksomheder lige i øjeblikket. Så det vil jeg meget gerne fortælle lidt om her over det næste stykke tid. Så hvis du sidder med spørgsmål omkring det og har noget, du godt kunne tænke dig at vide, så spørg endelig, så skal jeg nok svare på det. Det var det, tror jeg. Rigtig god aften derude, og held og lykke med alle projekterne.